Her er Niels. Han er en typisk bydreng, der traf nogle forkerte valg, og det førte til, at han blev smidt ud fra sit hjem. Han lever det meste af sit daglige liv på Hovedbanegården, hvor han får tiden til at gå. Mange år går, og Niels bliver ældre. Nu har han for længst tilpasset sig livet på gaden. Han får tiden til at gå med en hobby. Niels har altid været fascineret af malerkunsten. Niels har senere fundet en bortløben hund, som han kalder Tarzan. Hov, pludselig får han øje på en smuk dame, og lårene ved hans ben er Tarzan. Det var kærlighed ved første blik. Så blev livet på gaden lidt sødere. Niels, Sara og Tarzan, den perfekte trio. En dag, da Niels som sædvanligt sad og malede, kom en mand forbi. Wow, jeg ville meget gerne vise dine malerier i mit galleri. Og jeg kan give dig mange penge. Han åbnede sit eget lille galleri, og til sidst flyttede trioen ind i et lille hus lidt uden for byen. Og det var så historien om Niels. Du kan hvad du vil. Det kan du fandme.